hjemme, i mit hjem. Jeg var eneste søn eller barn. Mor spillede på klaver til stor glæde for os. Far var meget umusikalsk, som en proptrækker, vil jeg næsten sige. Men han elskede, når mor spillede, og jeg sang. Og så fandt mor ud af, pludselig en skøn dag, at jeg skulle lære at synge til husbehov, som det hed dengang. Hvad det egentlig dækker, det har jeg aldrig fundet ud af. Men jeg skulle synge til husbehov. Og mor fik kort fortalt skaffet mig op til en dame, som egentlig kun underviste piger. Det var en meget kraftig og stor og sød dame, meget fornem dame. Hun havde været noget så fornemt som det, der hed Operette Repetitrice ved det gamle casino. Og hun gav altså undervisning til unge piger, men accepterede undtagelsesvis også at tage en ung mand til denne sangundervisning. Nu havde hun en særlig form for øvelse, må jeg sige. Om det havde noget med hendes korpus at gøre, det ved jeg ikke, men hun var lidt kraftig. Og jeg ved ikke, om det er det, der var årsagen til det, men altså, hvor man ellers, når man sådan lærer at synge, så synger man jo, eller noget i den retning, eller mimimimimimim, eller sådan nogle ting, ikke? Men hun havde nogle særlige sangøvelser, og de hed, som følger, nogle af dem hed blandt andet dette. Østers, det er en herlig ret, ja, det er en herlig ret. Østers, det er en herlig ret, ja, og så videre. Så havde hun en anden en, der hed, frikadeller og rødkål er godt. Frikadeller og rødkål er godt. Frikadeller og rødkål, så tog jeg færdig, var hver gang jeg gik fra en af de her sangtimer, så var jeg saftsusen så sulten. Og da jeg ikke kunne få østers derhjemme, så styrte jeg hjem til mor og sagde, mor, du har jo ikke 20 frikadeller, jeg er lige ved til sang. Nå, så skete der det, når man så havde gået til sang et halvt års tid om vinteren, så lejede hun et teater for det, der nu hedder Avenue Teater, det gamle Phoenix Teater. Det lejede hun for så at lave en elevkoncert for at kunne vise, hvad hun havde lært sine elever i løbet af den sæson, der var gået. Og det er klart, at jeg ikke kunne undgå at gøre en lille smule lykke. For når man tænker sig, publikum, der sad dernede, der var blandt andet nogle teaterdirektører, som skulle se, om der var nye emner, og så var der frem for alt familien, der var til stede, ikke? Men når de har siddet der og set rent ud sagt 20 tøser stå og bræge, ikke? Så tror der pokker, når endelig der kom en dreng ind på 18 år og begyndte at kværne, så skulle jeg jo gøre lykke, ikke? Ja, du sang en, der hed Månen og Studenten, og den snedige, som vi er, og vi har fundet den frem. Fordi vi vil gerne have dig til at synge den, sådan som du sang den dengang. Ja. I hvornår var det? Så skal der rock på drengen. Ja. Ja. Nå, jo. Jeg kom ind. Nå, har I fundet den? Ja, ja, snedig som jeg. Og Kai katten? Ja, han har øvet sig. Jeg skrabber her på fjernsynet. Ja, ja, jeg kom ind. Månen og studenten og hans lille pige sejler i den samme båd. Månen visker godt, hvad kærligheden siger, den har været med til noget. Og hver gang studenten kysser pigens kæm, smiler den forborgen i sit måneskin. Månen og studenten og hans lille pige sejler i den samme båd. Det er for første gang i mit liv. Jeg satte mine fødder på et filmstudie. Det var Palladium, som stadigvæk eksisterer nede på Strandparksvej. Og jeg skulle søge et job som statist. Og jeg havde et billede med i hånden, som man også brugte til dengang. Og den første, jeg mødte, var fru Alice. Der modtog hun mig meget elskværdigt og så på billedet. Og jeg blev kort efter anmodet og kom derud som statist. Den første film, jeg lavede i 1931, det var I Cantonnement. Og når jeg nævner den film, så er det kun fordi, at den har den pudsighed, at det var den sidste stumfilm, der blev lavet med Fyrtårnet og Pivot, som gamle Lau Lauritsen senere lærte. Thank you.
altid, at de folkelige film har så stærk en historie fra starten. Og derfor kræves der endnu mere fantasi, opfindsomhed, hjerte og ikke mindst professionel manuel viden om filmen for mange gange at få en folkelig historie. Hvorfor i alverden ville du drone dig tit skvadderhovedet? Åh, Basse. Du ved slet ikke, hvad det vil sige at gå arbejdsløs og lægge andre til byrde. Ligge. Du lægger ikke nogen til byrde. Men du kunne nu godt have ventet en måneds tid med det selvmord. Vandet var så nederdrægtigt koldt. Åh, jeg står slet ikke, hvor forfærdeligt det hele er. Jo, gugger jeg så. Ved du hvad vi nu skal? Nej. Nu skal vi hjem og give dine mindre værtskomplekser en ordentlig en på bullerten. Alting er godt for noget. Op med fjervingen! Vi er til raske, glade gutter, som ud på vintersporten putter. Og vi stemmer i Tores melodi. Put, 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 put on put af sted. Flyver frem fra fjell til fjell, og vi flyver med. Put, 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 put on farer frem. Friske, flotte fyre fejrer fest med fynd og klem. Tror I, vi savnes? Nej, nej, vi er som fuglen fri. Flikkerne favnes, hej, hej, for ferien er forbi. Put, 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 slikke der og sov. Vi er tre raske fyre, der skal ud på sjov. Vi elsker piger, som der er sport i, og kysten sætter vi rekord i. Nu skal farten op, fremad i galop. Put, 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 put. Putteren, putter i sted. Flyver frem fra fjell til fjell, og vi flyver med. Put, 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 putteren tager sted. Friske, flotte fyre, fejrer fest med bønd og klem. Tror I, vi savnes? Nej, nej, vi er som fuglen fri. Fjerne vagnes, hej, hej, for ferien er forbi. Put, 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 slikke der og sov. Vi er tre raske fyre, der skal ud på sjov. Jeg kan sejle stik
gesemser. Vi springer ned som de små gemser, for vi elsker fart, mund vi er der snart. Fut, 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 fut afsted. Flyver frem fra fjeld til fjeld, og vi flyver med. Fut, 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 fut. Fulderen farer frem. Friske flotte fyre fejrer fest med fynd og klem. Tror I vi savnes? Nej, nej, vi er som fuglen fri. Ligger det fagnes? Hej, hej, for ferien er forbi. Hut, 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 sid ikke der og sov. Vi er tre raske dyr, der skal ud på skov. En hver opgave en skuespiller får, det er en udfordring til at løse opgaven så godt, som han overhovedet er i stand til, ud fra de krav, som der kan stilles til ham i det pågældende tilfælde. Hvad så er det? Det er lige 73. Værsgo. Tak, mange tak, tak. 4 og 5. Tak for det, mange tak. Tak. Jeg så dem inde i butikken, og så synes jeg, det var så sjovt at tale med dem, Rønge Sten. Jeg skal straks hjem. Du må ikke følge dem lidt på vej, selvom jeg ikke er særlig velklædt. Men de ved måske slet ikke, Sten. Nej. Nej, det tænker jeg nok derefter. Jeg mener, for det deres onkel hedder Sten, så behøver de jo ikke også at hedde Sten. Nej. Jeg har tænkt så meget på dem siden i går morges. Det bliver det ikke, hvad jeg siger. Vel? Nej. Vil de have? Tak. Men jeg er lidt tørt om graberne. Det gør ikke noget. Hvad hedder de? Else. Hvor er de? Oh. Og de? De er som ingen anden, jeg har kendt. Else. Else, hvad hedder de mere? Det var jo også Bodil Ibsen og Lau Lauritsen, som lavede De Røde Enge. Den har jeg desværre ikke været vist på fjernsyn endnu. Det kommer jo forhåbentlig nok en dag, men der er sikkert adskillige mennesker, der endnu erindrer filmen. Og der var jo en situation, hvor jeg skulle have knust mine fingre af tyskerne, da jeg sad i fængsel. Og jeg spekulerede meget over, hvordan skulle jeg løse den opgave. For jeg var virkelig i tvivl, og måske en lille smule angst for at sige, hvordan skal jeg gøre, bare det nu bliver godt, og bare det bliver rigtigt. Så kom jeg i tanke om, at jeg havde været på landet som dreng. Og der havde jeg engang set to heste komme i, om som sige, uoverensstemmelse, og den ene hest sparkede den anden et meget pinligt sted. Hvilket gav så udtryk i, at hesten gav et fantastisk brøl fra sig. Og så tænkte jeg, den har ikke nogen evne for at sige det på nogen anden måde. Og da jeg spillede en rolle, hvor jeg ikke måtte røbe navne, så måtte jeg give udtryk for en smerte. Jeg kunne altså ikke råbe Hansen, Pedersen, Sørensen, eller hvad det nu var, jeg skulle skjule. Det måtte jeg ikke, men jeg måtte give udtryk for denne smerte, og det mente jeg kunne ske ved næsten et dyrisk brøl. Så kom jeg på atelieret om morgenen, og vi skulle optage scenen, og jeg forelagde så mit forslag for både Ibsen og Lau Lauritsen. Og det var måske sådan lidt typisk for Bodil Ibsen, var jo en kvindernes kvinde. Og hun mente altså, at det var ikke rigtigt. En rigtig mand, han råber ikke, han giver ikke udtryk for sin smerte. Han er stum, han bider den i sig. Nå, så sagde jeg til Bodil, at selvom jeg selvfølgelig havde stor respekt, og var meget smiret af, at hun havde den tiltro til det mandlige køn, om deres måde at bide smerterne i sig på, så ville jeg dog tro, at der var noget om det. Lau Lauritsen lyttede, og som jeg sagde før, han havde måske en vis fornemmelse for, der var han jo også manden i det samarbejde, ikke? Nemlig så for, at der måske kunne være en virkning i det. Og så sagde han til Bodil, ved du hvad, jeg synes, at vi skal give Paul chancen. Og for du skal forstå, hvad jeg mener, så giver vi ham den mulighed, han laver to udgaver. Og så spurgte han mig, hvad jeg mente var den værste, det var de jo ikke i tvivl om, det var den måde at skrive udtryk for smerten. Og så sagde han, ved du hvad, Bodil, jeg synes, vi skal lade Paul lave den først. Og så tager vi bagefter din udgave af det, og så ser vi, hvad vi synes, der er rigtig sting. Nå, jeg fik jo fingrene i disse apparater, vi havde lånt på Sjælhuset, og de to udmærkede mennesker, der skulle klemme fingrene i, fik jeg så sagt i smule til bare klemme til. Jeg måtte have nogen hjælp, det vil jeg indrømme ikke. For når jeg begynder at brøle, så skal du se, så siger de nok stop. Og så klemte de, og jeg fik altså mulighed for at give udtryk for den smerte, det var. Ikke, selvom ikke de klemte fingrene i stykker, men altså det var nok til, at jeg kunne fornemme, hvis de havde klemt
3-4 gange til, så havde jeg ikke behøvet mere hjælp. Men det var jo heller ikke meningen. Jeg skulle jo også selv producere en smerte. Og så blev der sagt stop, vi stansede. Og det er ikke en stolthed, som jeg skulle hovere over, men jeg hellere sige på en pænere måde. Det var mig en glæde at erfare, at Bodil Ibsen stod med tårerne ned ad øjnene og sagde, tak, vi skal ikke have min udgave. Så det var kun et bevis på, at hun var altså forstående og modtagelig for, hvis man kunne komme med et forslag, som lykkedes. Nana! Ihr stetig, steil, auch frech. Die Arminbestellung hat verpillet diese Eigenschaften aus Adam. Egen? Na. Der ist Naun, er Michael Lanz. Föhrt 1910, wie heißt denn diese verfluchte Stadt? Dalsby. Personenbeschreibung überspringen wir. Die er ikke gift, men de har samlevet med den kvinde Ruth Isaksen siden 2 år. Stimmt. De er anklaget for sabotage i flere tilfælde. Dessuten har de i Jütland dræbt 2 medlemmer af besatzungstruppen, 26-73 Hoffner fra Waffen-SS und gefreiter Reuterwald fra Wachtkompanie 87 Nord. Stimmt. De har boet i et hotel, ikke? Men man har i deres private lejlighed fundet til dels plastiske sprængstoffer, til dels automatiske pistoler og så videre. Hvortil har de brugt den sprængstof? Hvortil har de brugt den sprængstof? Men jeg skal bringe et sabotørsvein til at tale. De har i går en ny person arresteret. En kvinde, som de vist kender. Ikke? Ruth Isaksen. Vil de med hende tale? Så længe de nu kan. Na? De vil ikke. De vil altså overhovedet det ikke tale. De er vel for stolt. De er stædig. Aha. Nu er vi færdig med at forhøre dem. Roman, bitte. Ved de, vi har midler, og de skal nok bringe dem til at tale. Sådanne små overraskelser. Men vil vi ikke snakke sammen i den operationen? De kan sikkert godt lide pæne, hele fingre, ikke? Hvorfor så lade dem ødelægge, når vi alligevel kan erfare alt? Og det gør vi. Und das ist wieder los! Ich kann ja kun vertellen, mein wisse Enkeltäter, so kann die Uschka kun nicht in deres Zelle, auf Ende von deres Dom. Die ja ja gehielt voll Idiot, wa? Ja, ich skal fortælle dem, at en af deres såkaldte kammerater, som er betydeligt bedre begavet. Han har allerede givet os forskellige værdifulde erklæringer. Og en af dem er grunden til, at jeg har nappet dem og denne drejer temmelig hurtigt. Ja? Det er løgn. Ganske som de vil. Ønsker de ikke at udtale dem, så skal de naturligt lade være. I Danmark behøver en arrestant jeg ikke udtale sig, så vidt jeg ved. Kan forlade dem på, at vi skal bringe dem til at snakke. Har de ikke før vidst, hvad pinligt forhører jeg, så skal de erfare det nu. Bitte. Temmelig ubehagelig. Hva?
I de røde engel var du ham, der blev mishandlet. I de røde engel, ja. Det blev lavet umiddelbart efter krigen. Det var vel nok den alvorligste film, jeg sådan set har lavet. Den gjorde stærkt indtryk på. Ja. På folk. Ja, også de identificerede dig vel overhovedet med den mand. Det gør de jo i masser af tilfælde. Også når man spiller skurke, det må man ikke. Men i det tilfælde havde jeg forresten en meget, meget sød historie med hensyn til at blive identificeret med sine roller. Jeg var på Nørrebro i Teater på det tidspunkt, og kom en dag fra prøve, og gik op ad Nørrebrogade hen mod Søerne, og jeg gik på venstre side, og så kom der en skraldevogn imod mig. Og den studsede jeg ikke så når på forhånd. Det var i januar måned, og jeg havde handsker på. I det øjeblik, at skraldevognen er omtrent ud for mig, så springer den ene skraldemand af vognen, og løber bagom og stiller sig lige hen foran mig og siger, tag vanterne af, Poul. Og jeg tænkte, nå, ja, hvad vil han? Tag vanterne af. Nå, jeg tænkte, nå, det er måske en morsomhed, vel? Jeg var selv gammel Nørrebro-dreng, så jeg tænkte, må se, hvad der sker. Så jeg pillede jo handskerne af, ikke? Og så tog han mig sådan i hånden. Tog på fingrene, så han på den. Klappede mig, og så sagde han, du gamle, så er jeg glad igen. Gud, ja. Puh, jeg er så op på skraldevognen igen, ikke? For jeg tror, jeg måtte lige tøffle ind i en lille por, sådan noget. Ja. Ikke? Alligevel, ikke? At det gør så stærkt indtryk. Ja, det er klart. Ja. Den Bodil, ja. Du har stående. Ja. Hvad var det? Soldaten og Jenny? Ja, det var Soldaten og Jenny. Det var... Og det var den første, der blev uddelt? Ja. Det vil sige, der faldt vist tre? Ja, ja, to, ja. Johan Jacobsen havde lavet filmen, og så er jeres brudstykke af et mønster. Og Bodil Kjær fik den for den kvindelige hovedrolle, Johan Jacobsen for iscenesættelsen, og jeg for den mandlige hovedrolle. Jeg sagde, at jeg var en tosk. Nej, ja. Undskyld, at jeg er en tosk. Jeg skulle også altid uheldig. Det vil sige, det passer jo heller ikke. Jeg mener, ikke i dag. Hør, fortæl lidt om dem selv, Jenny. Jenny? Nå ja, Jenny. Hvordan de bor og familien og sådan. Da vi mødtes første gang, boede du på Halmtorvet. Ja. Hjemme hos din far og mor. Ja. Og oprindeligt ville du lige, for så slet ikke være skuespiller. Nej, det ville jeg ikke. Min ungdomsdrøm var simpelthen at blive landmand. Jeg havde jo gennem min fars forretning, faren med køer, havde jeg stærkt tilknytning til landbobevægelsen. Jeg vil sige, det havde jeg jo ikke på det tidspunkt. Jeg var en ganske lille dreng, men jeg var en forfærdelig svag dreng. Jeg var en værre svækling. Er du? Nej, jeg er. Det ved jeg ikke. Jeg klarer mig meget godt, men dengang var jeg altså et værre lille pjokke. Jeg fik en tæsk i skolen osv. osv. Og af den årsag, så sendte far og mor mig meget ofte på landet, og det var jo altså hos deres gode venner og bekendte og familie, der havde gårde. Og derigennem opstod der en meget, meget, meget stor kærlighed til landbruget og til landbrugbefolkningen. En kærlighed, som jeg har været glad for at kunne bevare gennem årene. Nej, jeg ville gerne være landmand. Jeg var meget ked af det, da det ikke kunne blive til noget. Men da jeg som sagt ikke kunne komme til landbruget, fordi det er var så hårdt ramt på det tidspunkt, så er det, jeg vil ikke sige, at det er forbudt mig, men man synes, at det var ikke noget, jeg skulle kaste mig ud i. Så valgte du det som en nødudvej? At blive skuespiller? Ja. Ja, det må du så godt sige. Ja, det
var ingen nødudvej. Har vi jo brugt kongen. Okay. Ja, så sådan en mand skulle man jo også skaffe sig, mens tid var. Det kan jo godt. Ja, skulle vi ikke give det unge menneske et glas vin, før han skal afsted? Man skal drikke sig mod til for sådan en dag. Nej, tak, Kasper. Nej, ikke. Nå, ja, ja, min dreng. Jamen, så bliver jeg nødt til at drikke det selv. Skål, Stavre. Nå, det går for tælling. Ja, der er hjerterum, der er husrum, kan man sige. Ja, ikke. Så sammen, Mikkel. Nej, jeg vil gerne tale med dig, Leibig. Skal de ikke med i kirken? Ja. Nej, min pige. Jeg har en gammel aftale med vor herre. Den dag han lader mig gå til alteret som brud, så vil jeg søge kirken. Men ikke før. Ja, så ligger det noget tungt. Og nu går vi her i munks have. Og du skal giftes med hans datter. Ja, skæbnens veje er mærkelige. Vil du ikke fortælle mig, far, hvad var der mellem dig og munk? Da vi var unge, bar jeg mig engang gemint ad imod ham. Men det er så svært for mig at tale om. Så lad mig fortælle til Hans. Ser du, Munk og din far var forelskede samme pige? Mor. Din mor, ja. Så er der meget, jeg nu forstår. Din mor var jo aldrig rigtig glad. Og det var vel nok Munk, hun holdt mest af. Men jeg var skyldig, at hun hævede forlovelsen med ham. Det blev ikke til lykke for nogen af jer. Nej, man kan ikke blive lykkelig på andres bekostning. Men Hans, det er jo så mange år siden nu. Du har ret, og nu er det de unge, det gælder. Ja, nu går vi her i Munks have, og du skal giftes med hans datter. Skæbnens veje er mærkelige. Hvad var der egentlig mellem dig og Munk? Åh, da jeg var ung, var jeg vist noget ufin over for ham. Men det er så svært for mig at tale om. Nå, så skal jeg tale om det.